Jeg har flere gange været til hobbymessen i Nürnberg nede i Tyskland. Nu er det altså tid til at prøve den store verden, så jeg er fløjet til Kina, og nu skal jeg ind og se på den store Beijing hobbymesse. Jeg har ikke været inde nu, men der er fuld musik og mange spændende skilte lige inde på døren. Nu vil jeg se, hvad der sker herinde. Mit hoved det er simpelthen lige ved at eksplodere. Jeg er fyldt med gode idéer. Der er så mange mennesker og så mange fede nye fjernstyrede biler. Jeg har tasken helt fyldt med nye idéer. Helt fyldt. Det bliver en rigtig fed sommer.